Vi skal nu tale om den seneste superheltefilm fra DC, nemlig den, der hedder The Flash. Og det er jo sådan en uendelig krig, både i DC-universet, men også mellem Marvel og DC. Og DC har haft rigtig svært ved sådan at komme op på siden af Marvels meget succesfulde filmiske univers, og i virkeligheden også serieunivers. Er du en Marvel-pige eller en DC-pige? Jeg er klart en Marvel-pige, men okay. Jeg vil sige, at der har været nogle kæmpe højdepunkter på de seneste år fra DC, altså The Suicide Squad, den seneste her. Den første Wonder Woman? Nej. Nå, men, okay. Men til gengæld The Peacemaker-serien, den er også sjov. Som var, ja. Og så håber, har jeg jo virkelig håbet, at nu var de on a roll, og så vil der komme gang i den. Det er som om, at de fungerer meget bedre over i sådan den lettere del af spektret. Jeg havde nu også en fest med Aquaman og sådan noget, men altså det. Ja, den er så kitschy, at den er god. Præcis. Og så den nye Batman er jo også ret fed. Ja. De er ved at komme lidt efter det. Det må man virkelig sige. Og den her film, den har jo virkelig været på tegnebrættet i mange årtier efterhånden, og jeg ved ikke med hvor mange forskellige producer og forfatter og skuespilnavne indover. Og man ikke rigtig kunne det få det til at lykkes. Men da Ezra Miller ligesom trådte ind i rollen som The Flash, så begyndte det at tegne sig lidt og forme sig lidt. Indtil da så lige pludselig, han bliver en problematisk figur. Jamen altså, han har været et røvhul ude i den virkelige verden, og det er jo simpelthen bare så irriterende, når det sker. Altså, please, stjerner, vil I godt lade være med at være røvhuller? Om det er bare mega irriterende, at man skal til. Jeg elsker Ezra Miller. Altså, han i We Need to Talk About Kevin er han jo sublim. Altså, og også i The Perks of Being a Wallflower. Og jeg er bare sådan, stop det! Ja. Altså, opfør dig ordentligt. Men han kunne ikke helt styre de der stjernenykker over for andre, specielt piger eller kvinder. Lidt uheldigt, men det siger jo noget om, hvor stor en satsning og hvor stor talent DC faktisk synes, han er. Ja, de fortsætter. Fordi man så ventede på, okay, trækker de nu The Flash? Og det gjorde de så ikke. Den er blevet på planen og på kalenderen, og nu får den altså premiere. Mm. Og hvis vi lige, hvad skal vi så? Ezra Miller først, som The Flash? Ja, lad os tage ham. Fordi The Flash er jo sådan en figur, som måske sådan i tone minder en lille smule om Spider-Mans rolle i Avengers for eksempel. Ikke? Altså den her med, at han er lidt yngre, og han er sådan en speed-snakkende, lidt fjollet type, som hele tiden kommer med en kæk bemærkning. Og er lidt klodset og uheldig og sådan noget. Ja. Og han er den her lynhurtige superhelt, som altid kommer lidt for sent. Og det er jo i sig selv ret sjovt. Og Tom Holland er jo castet fantastisk i Spider-Man-rollen over i Marvel-universet lige nu. Og der vil jeg sige, altså jeg elsker jo Ezra Miller, det har vi etableret. Jeg er ikke helt sikker på, at han har sådan helt comic bone eller komisk timing nok til at eje The Flash-rollen. Men som sagt kan jeg rigtig godt lide ham. Jamen, jeg vil faktisk sige, at jeg var overrasket, positivt overrasket over, hvor sjov jeg synes, han var her i The Flash. Jeg synes, og det kan godt være, at det måske ikke ligger sådan naturligt til ham, sådan naturlige medfødte funny bones, men han forstår sin timing, sin komiske timing, når han afleverer replikker. Så jeg sad faktisk ret mange, og så det er også godt skrevet, så jeg sad faktisk og grinede ret meget under den her The Flash. Og det var sådan i hvert fald noget nyt inden for DC Extended Universes film, at man sådan sidder og griner, synes jeg. Ja. Men dejligt, at man gør det. Ja. Og plottet i filmen er, at The Flash, eller Barry, hvad hedder han? Barry Allen. Barry Allen, han ligesom rigtig mange af superheltene i både Marvel og DC's univers, så er han martret af enten den ene, eller i det her tilfælde er det så den ene af hans forældre, der er død i en ung alder. Ja. Og det er fuldstændig ligesom Batman, og det, altså du ved, der er, alle har sådan forældretraumer, ikke? Ja. Ja. Han finder ud af i den her film, at han faktisk, hvis han løber ret stærkt, så kan han løbe hurtigere end lyset, og så kan han jo faktisk få tiden til at gå baglæns. Og så tænker han, why not fix everything? Kan jeg ikke gå tilbage og lige sørge for, at min mor hun ikke bliver myrdet? Og det gør han så. Og så ved vi alle sammen godt,
Det der med don't tidsrejser. Tinker with time. Præcis. Yeah. Uanset hvor meget multivers man kan være ude i, skal man ikke lege med tiden. Og man skal ikke begynde at ændre på ting, hændelser. Fordi det rører jo ved alt, og så falder alt som dominobrikker over det hele. Yeah. Og det er jo selvfølgelig også, hvad der kommer til at ske her. Fordi han kommer ud i de her multiverses, og på grund af det her, som han ændrer, ikke? Det får nogle uanede konsekvenser, og møder faktisk også sig selv. Så der er sådan en Ezra Miller i en dobbeltrolle, som Barry Allen og Flash. Ja, så man får lidt dobbelt op på det hele. Og så får man hele det der sådan, multiverse-krig. Og det der, jeg synes der tit er en manglende grund til at ryge ud de der multiverses og tidsrejser og sådan noget. Men jeg synes, der faktisk er en god grund. Der er et argument for, at man forstår en menneskelig årsag til, så man forstår, hvorfor Barry Allen gerne vil tilbage i tiden og ændre det der med hans mor. Hmm. Så hele den der første halvdel af filmen, der var jeg totalt med på historien. Og så ender det ude i sådan noget, som jeg kalder CGI-effekter, ikke? Altså, hvor det bliver lidt smule ligegyldigt for mig. Jamen, og den der wow-effekt, som de der multiverser kan have, den har vi jo lidt haft, fordi vi allerede har været igennem det, eller er midt i det også, i Marvels udvidede cinematiske univers. Så den del af det er der ikke. Men jeg tror nu alligevel, at det er den ultimative årsag til, at de har lavet den her film blive der, fordi der er så meget, sådan, så meget fanservice og så meget sådan nostalgieffekt i den her, fordi selvfølgelig er vi ude og besøge alle mulige, men især anden held fra DC-universet i forskellige udgaver. Og det tror jeg, at der vil sidde rigtig mange fans derude. Og taler du udenom, fordi vi ikke må sige jeg det? Jeg ved ikke, om vi må sige det. Ej, det må vi da godt. Og vi ved godt, han er på plakaten, ikke? Jo, han jo. Ja, det er Michael Keatons Batman, som ligesom vender tilbage. Og det er jo vidunderligt. Det er jo helt sådan Batman-karakteren eller figuren, ikke? Som er jo sådan en bedste pal, eller lidt forbillede for The Flash, for Barry Allen. Og i starten, der blev han jo spillet, som vi har set ham nu, med Ben Affleck. Og så fordi han ryger tilbage i tiden, så møder han jo en anden type Batman. Ja. Og faktisk også en tredje, som vi ikke skal afsløre, synes jeg ikke. Nej, man kan sige, i hvert fald så er universet nu åben for, at de også kan tage, Robert Pattinson ind som Batman. Altså du ved, ballet er åbnet. Altså nu kan alle komme ind og ud og sådan. Så det er jo sådan set en meget fin måde at løse sådan en gordisk knude, som DC ellers har befundet sig i omkring de her mange, især Batmans, som ikke har fungeret optimalt. Altså, jeg synes, det fungerer med de der referencer til tidligere Batman. Men jeg kan godt have Batman. Sådan... Batman. jeg kan godt have sådan en lille følelse, Maria, af, at jeg synes meget, det der, det bliver sådan noget fanservice. Det bliver sådan lidt, nu gør vi bare sådan, fordi det er bare super fedt at se nogle af de der gamle Batman, eller i den nye Spider-Man-animationsfilm, så er det noget tidligere Spider-Man og sådan noget. Og så sidder nu, det er også lidt fedt og sådan noget, men... Er det, altså, hvad giver det egentlig til historien, ikke? Hmm. Det er en effekt. Ja, det er det. Men, men altså 90% af de her film er jo effekter. Altså, det kan du sige. Og om det så er på den ene måde eller på den anden måde. Hmm. Hvor ligger du henne, sådan stjerne? Jamen stjernemæssigt, så lander jeg faktisk på 4 stjerner. Fordi, at som sagt, jeg var rigtig godt med, specielt første halvdel af filmen. Og der synes jeg, at The Flash bliver en karakter, som man kan forholde sig til. Man kan mærke ham både som Barry Allen, men faktisk også som The Flash, når han rejser i tiden. Og så går der som sagt, altså sidste tredjedel af filmen bliver bare masse eksplosioner og bomber og hvad ved jeg, ikke? Altså i sådan noget krig noget, og det bliver bare sådan lidt noget larme hejs for mig, som bliver lidt ligegyldigt. Altså ja. Altså jeg lå lidt og svømmede rundt mellem en 3'er og en 4'er, men jeg tror også, jeg ender på 4'er, fordi jeg var rigtig godt underholdt. Og, altså, jeg synes ikke, at Ezra Miller fungerer helt optimalt som The Flash, men jeg kunne rigtig godt lide filmen som helhed. Så 4'er? 4'er. 2 gange 4 stjerner herfra til The Flash.